I denne måned er vi taget til Assing. Vi skal indenfor i Assing Kirke. Nogle lægger mærke til kirken, når man suser forbi her udenfor på landevejen. Det er kirken med det store kampestenstårn. Og vi ser ikke ret mange kirker, hvor selve tårnet også er bygget af kampesten. Men byen, ja, den er ikke ret stor. For der skete det, da kirken var bygget. Der gik der nogle år, og så kom jernbanen til Kibæk. Og det er ned omkring jernbanestationen, at Kibæk by voksede op. Men kirken hedder stadigvæk Assing Kirke. Vi skal indenfor i kirken med det store kampestenstårn, men først skal vi lige lytte til Assing Kirkes kor, der vil indlede vores udsendelse. Så er vi kommet indenfor i Assing Kirke, og det er dig, Alfred Kirketab, der er vores præst i den her måned. Hvad er det for et sogn, du er præst i? Det er et, i mine øjne, et dejligt sogn, og jeg har været her i godt 26 år. Den menighed, der fylder kirken, de fleste søn og helligdage her, det er en stor og bred menighed, der går fra det, jeg kalder den yderste venstre fløj til den yderste højre fløj, kirkelig set. Og hvis vi går 150 år tilbage, så var der ingen kirkegang her. Det er selvfølgelig fordi, der har været vækkelser. Der har både været en indremissionsk vækkelse, og der har været en grundtvigsk vækkelse. Og fra 1960'erne, så begyndte der for alvor også et samarbejde mellem de grundtvigske og indremission om at fylde sognekirken. Og sådan har det været siden da. Så i stedet for at bekrige hinanden, så arbejder man sammen? I stedet for at bekrige hinanden, så har man arbejdet sammen. De sidste fire præster, for eksempel, til trods for, at der er to eller tre forskellige lister i menighedsrådet, de er enstemmigt indstillet. Fordi man måske fra den ene af grupperne har set, at den præst, der skal være i Assing sogn, det er en, der også har en missionstilgang i en eller anden bred forstand. Men når man så ser udenfor, alle skal jo stort set køre til kirke i dag. Ja, det skal de, men vi har da en kirkebil, der kører rundt inde i Kibæk for de ældre. Og vi har også en cykelsti, så man kan cykle herude. Der gør mange, der cykler til kirke om søndagen.
Og så har vi en meget stor parkeringsplads. Og der er plads til 120 biler. Og nogle gange er den helt fyldt. Vi udvidede den for nogle år siden. Fordi det er jo det. Folk, de er jo firehjulskristne, som man siger. De kommer med biler i kirke. Og derfor blev parkeringspladsen udvidet. Men det er også et sogn, hvor der kun er én kirke, du skal betjene. Der er én kirke. Og der er én præst. Der kunne godt være halvanden præst. Men i stedet har vi ansat en kordegn. Og så sagde du til mig, inden vi startede optagelsen, at den er faktisk placeret lige midt i sognen, den her kirke. Ja, der er 5-6 km mod nord. Der er 5-6 km mod syd. Og så ligger kirken der, hvor 7 veje mødes. Og de 7 veje, de fører ud til de 12 gamle bosteder i sognet. Og man skal jo forestille sig, for 200-300 år siden, der var der løntæppe overalt. Og så var der de der 12 bosteder, som var dyrket, og hvor folk levede under fattige vilkår. Det var fattigt hedesogn. Men de havde et stenhus, og det var kirken. Og det blev så samlingspunktet? Det blev samlingspunktet. Så sker der det, at jernbanen kommer til. I 1880 cirka, der begynder man at tale om, at der skal anlægges en jernbane, som går her til Assing. Og så siger bønderne heroppe omkring kirken, den skal i hvert fald ikke ligge her. Fordi her er den gode jord. Der er en strimmel god jord, der går ind over landevejen her. Den kan blive lagt dernede i sumpen og nede på de dårlige jorder. Og på den måde, der opstår Kibæk så omkring jernbanen. Byen Kibæk. Det betyder så i dag, at 7/8 af dem, der bor i Assing sogn, de bor i Kibæk. Så når folk de spørger mig, jeg kommer rundt i landet, hvor kommer du fra? Så siger jeg, at jeg er præst i Assing. Der er ingen, der ved, hvad det er. Men så siger jeg, Kibæk, det ved de som regel. Og måske er der nogle børn eller unge mennesker, der har været til Kibæk Cup i fodbold, fordi det er noget, de kender ude i landet. Som tiden er gået, så er kirken også blevet større, og det er derfor, at vi har fået det store kampestenstårn. Det er fuldstændig rigtigt. Der skete en udvidelse af kirken, fordi som sagt, vækkelserne kom. Den første store vækkelse var i 1890. Der kommer en vækkelse i år 1900, og der kommer en igen i 1910. Og så begynder der at komme mange mennesker i kirken. Og den oprindelige kirke, som består af skibet og koret, den kunne rumme 180 mennesker. Og da så Malmstrøm bliver præst i 1916, her ved kirken, den unge Malmstrøm, der senere bliver biskop i Viborg, så føjes der endnu flere til. Og det fortælles, at kirken på højtidsdage er alt for lille. Der er 40-50 mennesker, der må stå op. Og så tænker man, jamen vi mangler jo tårn ved kirken, så lad os samtidig lave en udvidelse. Og så udvider man kirken, sådan der i dag kan sidde 250 på bænkerejderne, men mange gange er vi 300, og så har vi klapstol inden, og vi kan lukke 360 ind, hvis det er. Og sidste etape, hvis vi skal have gjort alt det her byggeri færdigt, ja. Det er jo så, I siger, at vi skal også have kirkens fodspor sat i Kibæk by. Ja, det er klart. Og det starter faktisk allerede i 1922, da tårnet blev indviet. Fordi der holdes en fin festmiddag nede på Kibæk Hotel, som var missionshotel på det tidspunkt. Og der siger sognepræsten, som hed Bakkevold, som lige havde overtaget embedet efter Malmstrøm, der siger Bakkevold, og det næste vi skal, det er, at vi skal bygge en kirke i Kibæk. Og så køber man en grund. Men så får vi en stor mageristrid i slutningen af 30'erne, hvor de ikke kan blive enige om, hvor mageriet skal ligge. Og nogen vil have bygget et her i Assing, og andre vil have bygget et i Kibæk. Og det ender med, at vi har bygget et både her og inde i Kibæk. Og så for at få fred, for at lægge låg på sagen, så sælger kirken grunden til mageri. Der lå faktisk også nogle tegninger af en kirke. Og jeg plejer at sige med smil om munden, det var godt, den kirke ikke blev bygget, for den var noget så grim. Siden da er det rumlet det der med det kirkelige byggeri, og i 1990, der er vi så heldige ved kirken her at erhverve den mest centralt beliggende grund i byen.
Den ligger lige i hjertet af Kibæk, hvor der er plads både til kirke og til sognehus. Og vi vælger så i 1996 at tage den beslutning, at der skal bygges et sognehus. Og det blev indviet i 98. Og det har betydet rigtig meget for det kirkelige arbejde i sognet. Det har givet os nogle helt nye muligheder. Og det har også givet en fødekilde til gudstjenesten om søndagen, fordi mange af dem, der begyndte at have deres gang i sognehuset, de har så også begyndt at komme i kirken gang imellem. Vi vil i næste uge snakke lidt mere om kirkens liv og de funktioner, I tager op her, og opgaver, I tager op her i Assing og Kibæk. Ja. For nu tror jeg, at vi skal have drejet vores snak ind på... Søndag. Vi sidder også og snakker lidt om søndagens tekst. Ja. Det er jo til anden søndag efter Trinitatis. Vil du ikke læse den op for os? Jamen, jeg læser. Og det er jo fra Lukas evangeliet, kapitel 14, vers 25-35. Store skarer fulgtes med Jesus, og han vendte sig om og sagde til dem, hvis nogen kommer til mig og ikke hader sin far og mor, hustru og børn, brødre og søstre, ja, sit eget liv, kan han ikke være min discipel. Den, der ikke bærer sit kors og går i mit spor, kan ikke være min discipel. Hvis en af jer vil bygge et tårn, sætter han sig så ikke først ned og beregner udgifterne for at se, om han har råd til at gøre det færdigt. For at man ikke skal se ham lægge en sokkel, uden at kunne fuldføre det. Så alle giver sig til at håne ham og siger, den mand begyndte at bygge, men kunne ikke fuldføre det. Eller hvilken konge vil drage i krig mod en anden konge, uden først at have sat sig ned for at overveje, og han med 10.000 mand er stærk nok til at møde ham, der kommer imod ham med 20.000. Hvis ikke, sender han udsendinger for at forhøre sig om fredsbetingelserne, mens den anden endnu er langt borte. Sådan kan ingen af jer være min discipel, uden at give afkald på alt sit eget. Salt er en god ting, men hvis saltet mister sin kraft, hvordan skal det da blive salt igen? Det duer hverken til jord eller gødning, man smider det væk. Den, der har ører at høre med, skal høre. Amen. Det er teksten om prisen for efterfølgelse. Hvad tager du fat i sådan en tekst, når du skal til at skrive din prædiken og fremlægge den? Ja, for det første, så er der jo et meget stærkt ord, der hedder hader i begyndelsen af teksten. Det tror jeg nok, at det plejer jeg som regel at tage lidt op, fordi jeg var engang ude for en kirkegænger, der sagde til mig, at jeg kan altså ikke klare den her tekst. At jeg skal hade dem, jeg elsker. Og så prøver jeg at sige, at vi er nødt til at finde en forklaring på det ved at gå hen sidst i teksten. Og tage ordet give afkald. Og at det sandsynligvis er det, der også ligger i ordet hader, at vi skal kunne være i stand til at give afkald. At der er nogle omkostninger også ved at være kristen. Og så tænker jeg op til vores egen tid, at vi oplever jo i de her år nogle af de største kristenforfølgelser i historien faktisk. Jeg læste et sted, at det er beregnet, at i år 2015, der døde der 100.000 mennesker. Alene på grund af deres tro på Kristus. Det var den forbrydelse, de havde foretaget. At 100.000 mennesker mister deres tro, det taler meget til mig selv. Altså, det er en af de ting, jeg virkelig er optaget af, det er de forfulgte kristne. Jeg beder i min kirkebøn hver søndag. Jeg beder for de kristne, der forfølges for deres tro. Og så får jeg en bøn til, som jeg synes er vigtig, det er, og lære os at kende vores ansvar overfor dem. Det er jo sådan, at vi har oplevet i Irak og Syrien med Islamisk Stat, at når Islamisk Stat er rykket ind i kristne landsbyer eller byer, så blev de stillet over for fire valg, som regel fire valg. Det ene valg, det var, at de kunne konvertere til islam. Det andet valg, det var, at de kunne forlade stedet. Det tredje valg, det var, at de kunne dø. Og hvis de var heldige, så fik de et fjerde valg. Og det var, at de kunne afgive alt, hvad de ejede. Og så kunne de blive tålt en periode. Det var de fire muligheder, der bestillede de kristne. Og de kirker, vi taler om der, det er 2.000 år gamle kirker, som har været i det område i 2.000 år. Der er virkelig mange kristne, der må betale nogle store og høje omkostninger for det at tro på Jesus Kristus.
Jeg tænker så på vores velfærdskristendom. Vores velstandskristendom i Danmark. Har vi det engang imellem fornemt? Det kunne man godt føle. Der er jo kun et eneste sted i verden, hvor kristendommen går tilbage. For alvor, det er i Vesteuropa. Det er det materialistiske, åndløse Vesteuropa. Jeg kommer meget i Østeuropa. Jeg har oplevet gang på gang, hvordan de får bygget kirker, og menighederne opstår, hvor de står helt ude på gaden, når der er gudstjeneste, fordi nu får de lov at samles igen. Vores kristendom er blevet så selvfølgelig. Og vi har en rig kirke. Vi er aldrig beknebet for penge. Det er der så nogen, der vil sige, det er vi en gang imellem. Vi må vente på år på og nogle projekter. Men det er det eneste, vi lider i det her land. Man siger jo også, at martyrernes blod, det er kirkens udsæde. Det har det været gennem historien. Så det med omkostningerne. Ja, omkostninger i en dansk hverdag, det kan være et hånligt træk for nogen. Eller et smil. Det er den lidelse, vi må bære. Men ude i verden, der lider man virkelig for sin tro. Det viste du faktisk også, da du havde jubilæum, at du skulle tænke, man skal tænke på dem ude i verden. Ja, jeg tænkte, hvad skal jeg med alt det rødvin? Og nu er jeg så holdt op med at ryge. Så jeg får ikke cigarer mere, men hvad skal jeg med alt det? Jeg tænkte, det rødvin, jeg skal drikke, det tror jeg egentlig, jeg helst selv vil købe. Så jeg tænkte, i stedet for alt det, så bad jeg folk om at indbetale på en konto, som skulle gå til Bibelselskabet. Bibelselskabet gør et rigtig godt arbejde blandt forfulgte kristne. At de penge, de skulle gå til bibler, til syriske kristne. Og resultatet det var, at vi kunne sende over 45.000. Og det var jeg rigtig glad for. Jeg har faktisk aldrig fået så god en gave. Det har fyldt mig med glæde siden. Ja, få lov til at... Og få lov at give de penge. Ja. Det har det faktisk. Det at følge Jesus, siger du, det kan godt være lidt for let herhjemme. Ja, det kan jo være forholdsvis nemt. Vi er jo ikke under pres på den måde. Jeg kan så en gang imellem føle, at vi måske er under pres åndeligt set. Det er jo klart, at altså, når jeg har besøg af repræsentanter fra andre kirker, og så de hører, at vi er 3.000 i menigheden her, så spørger de, hvor mange gudstjenester vi har om søndagen, for at rumme de 3.000. For de kommer fra en anden virkelighed, hvor det at være kristen, det er, at der udfylder man også sit embede, på 12-års og sønders bænk. Man samles, når menigheden samles. Vi har jo på mange måder fået en servicekirke. Jeg vil ikke kritisere den, fordi det betyder jo faktisk, at vi service betyder tjenester, og vi skal være til tjenester. Selvfølgelig skal vi det. Og det giver os som kirke muligheder for at nå nogle mennesker. Det er ikke det. Men trofastheden over for kirken, den er ikke givet. I dag. Den oplevede man tydeligere for år tilbage, tror du? Jeg tror, i min barndom, der gik man jo bare i kirke, i sin sognekirke. Sådan var det jo. Og som jeg siger, min konfirmationspræst, han var uendelig kedelig. Det ville jeg gerne indrømme. Og jeg tænkte, der var ikke meget at hente. Jeg synes, det var kedeligt som barn og ung. Men vi gik der. Det var trofast. I dag, der skal vi virkelig gøre os fortjent. Fordi hvis man ikke tåler lugten i bageriet, jamen, så vælter man bare et andet sted. Derfor skal vi også være meget bevidste om i kirken, at vi ikke laver for meget tivoli og show. Det, som folk kommer for, det er at høre evangeliet om Jesus Kristus. Det er det, der fylder kirken. Det store problem er jo så også, altså om man er villig til at bære sit kors, men det, der oplever vi jo mange unge siger, jeg venter lidt, og jeg er ikke klar endnu. Nej, det er også fuldstændig rigtigt. Og unge mennesker, de har mange drømme og mange tanker. Og de skal så meget. Man skal så meget. Jeg siger altid, at vi skal bære over med vores børnefamilie. Vi har mange børnefamilier, der gerne vil kirken. Men de har ikke altid overskud til lige at være her om søndagen.
Derfor er vi nødt til at give dem en god undskyldning for at komme som familie til kirken. Spaghetti-gudstjenester og andet, men det snakker vi så om i en anden sammenhæng. Men vi skal give dem en god undskyldning, fordi der er virkelig meget, der tager deres tid. Og det er selvfølgelig også et materialistisk krav over mange mennesker. Der er nogle ønsker om, at huset det skal være sådan, og badeværelset det skal være nyt og moderne, og køkkenet det skal helst være nyt, og det skal være, jeg ved ikke om det er samtale køkken mere, men et eller andet i den stil. Der er nogle store materialistiske krav, som mange jo følger, og som tvinger dem også ud i at skulle arbejde meget. Og så er der alle fritidsinteresserne, de tager jo også meget tid ved en ung familie i dag. Og ingen kritik af det, fordi mange af de der fritidsaktiviteter, det er også en positiv ting. Et sidste spørgsmål, Alfred, inden vi gør teksten helt færdig. Ja. Der er et billede med saltet, der mister sin kraft. Hvad lægger du i det? Ja, saltet mister sin kraft. Det kan den jo godt gøre i og med, at jeg siger som regel, hvis jeg skal bruge et udtryk, det er, at vi skal helst være lidt smittefarlige med vores tro og vores kristendom, som der står i salmen glæde og lys med dem komme til lys. Det skal også kunne føles, at evangeliet det betyder noget for os. Og når evangeliet betyder noget for os, så bliver vi også salt imellem de mennesker, vi er iblandt. Jeg har selv oplevet det under et sygeophold, jeg havde her på sygehuset en hel måned faktisk, hvor jeg mødte en hel masse forskellige mennesker. Da de hører, jeg er præst, så begynder vi at snakke om trosspørgsmål. Og der er også en, der siger, at jeg tror i hvert fald ikke på Gud. Men da manden skal ned og operere, så siger han til mig, vil du godt bede for mig? Og det bliver jeg faktisk glad for, han spurgte. Fordi det betyder jo, at når vi tør bekende os som kristne, og tør sige, at Kristus det er det vigtigste i mit liv, så bliver vi også salt for andre mennesker. Men vi skal ikke isolere saltet. Det er der nogen, der tror, at så skal vi isolere os fra verden og lave en ghetto, hvor vi alle sammen mener det samme. Det skal vi ikke. Vi skal selvfølgelig ud. Og det kirken skal, det er, at den skal åbne sig ud mod mennesker. Den skal åbne sig ud mod det sogn, som den skal tjene. Og det skal vi snakke meget mere om i næste uge. Så vi siger tak her fra præstens værksted, men vi runder af med endnu en sang fra Assing Kirkes kor. Ingen kirke uden en kirkeklokke. Heller ikke i Skaril, hvor den gamle klokkestabel efterhånden var blevet så medtaget, at den skulle udskiftes. Men midt i arbejdet med træværket til den nye klokkestabel, dukkede en højst uventet historie op, som trækker tråde helt tilbage til 2. verdenskrig. I Skaril har man efter mange års planlægning endelig fået en ny klokkestabel. Den gamle, den var angrebet af rød og svamp. Træet, det kunne simpelthen ikke mere, det var blevet rødt og vel på et eller andet tidspunkt brød sammen. Så det var nødvendigt at få en ny klokkestabel. Men inden klokkerne igen kan lyde over Skaril, skal klokkestablen lige op og stå. Lettere sagt end gjort. Thank you.
Vi har jo brugt egetræ til den, og det er fordi egetræ, det er jo ret traditionelt, at det egetræ, man bruger til sådan nogle ting, men også det, at det holder jo rigtig, rigtig lang tid, når det bliver bygget rigtigt. Og det, der var problemet med den gamle, det var, at vi havde noget vandret tømmer i bunden, og det ville aldrig nogensinde være tør. Der er de der vindridser, der er i tømret, det bliver fyldt med vand, og så udvikler rød og svamp sig. Skejl Kirke har tidligere haft et klokketårn, men svingningerne fra klokken var for kraftige til, at murværket fra 1100-tallet kunne holde til det. Men det er der nu taget højde for med den nye klokkestabel. Vi må tænke på, at der er to svingende klokker nu. Og de vejer jo selv hver især de der 250 kilo der omkring. Og hvis det er sådan, at de kommer til at svinge i samme retning, så skal det jo virkelig, der er nogle svingende kræfter, de skal holde til. I klokkestalen er der klokkespil, men også den gamle klokke fra 1200-tallet, og dermed et af Danmarks ældste kirkeklokker, er taget med. Jamen, det betyder jo meget fint, når man tænker på, den har ringet solen op og ned over Skejl og til gudstjenester og til begravelser, hvad højtideligheder det ellers har været i kirken i 800 år. Det er en fantastisk historie at have sådan en gammel kirke for vores sogn. Da tømmeren skulle til at forarbejde træet, fik han sig lidt af en overraskelse. Det var meget morsomt, fordi at, da vi begyndte at arbejde med træet, så var nogle huller og nogle misfarvninger. Og da vi så ligesom kom, så vidste jeg, at der var projektiler inde i træet. Det viser sig, at projektilerne er tyske og kan spores tilbage til 2. verdenskrig. Det er fordi, at den er med jernkern. Og det gjorde de, fordi at blymængden vidste de på forhånd, inden krigen startede, at det ville være et ressourceproblem. Så de ville simpelthen være sikre på, at de kunne producere nok, og det kunne de ved at lave en jernkern med sådan en lidt blødere metallegering udenom, så de sled riffelgangen knap så meget, som hvis det var ren jernkern. Helt til sidst i krigen, der var det faktisk galvaniserede projektiler, en form for galvanisering, og egentlig stort set ikke nogen mantel udenom, så det sled jo riflerne mere, men altså, der havde de jo i den grad ryggen mod muren, og forventede jo kun, tror jeg, noget med et døgns eller to døgns levetid per soldat til allersidst. Der var nogle statistikker over. Så der var det mindre vigtigt, hvor længe våbnet holdt. Den her, den kan indeholde sådan 5 skud, man lige klemmer ned i systemet her. Sætter den bare ned her. Når man så klemmer her, så klemmer man alle 5 patroner ned. Så lader rammen, den hopper af, og så er du klar. Og det vil så sige, når du så er løbet tør igen, så vil bundstykket gå imod et stop her. Den er ikke slebet, den her kant. Og det vil så fortælle soldaten, hov, nu skal der flere patroner i, fordi det er ikke sikkert, at man opdager det i kampen side, og så klemmer man ny ramme i, så derfor kunne du egentlig relativt hurtigt lade op. Der havde englænderne bare en, du kunne lade op med 10 skud, og gik lidt lettere i ladegrebet, men det her det er meget robust, og også letgående ladegreb, så det er i forhold til de modeller en fin rifle, men det blev jo meget, meget automatiseret, det blev halvautomater længere hen. Man ved dog, at træerne, som projektilerne sad i, er fra Fyn, men hvordan de er havnet der, det kan vi kun gisne om. Jeg tænkte jo med det samme, da jeg kunne se, hvad det var for noget, at det selvfølgelig var et eller andet med krigen at gøre. Og at det kunne enten være en tysk soldat, der var blevet henrettet, det kunne være en sabotør, der var henrettet, eller det kunne være noget øvelse, fordi det er trods alt 4 skud i samme træ. Det virker jo ikke, det er jo i hvert fald ikke advarselsskud så. Faktisk virker både riffel og patroner endnu. Tilbage i Skejl står nu den nye klokkestabel, omgivet af mange historier fra fortiden og klar til at ringe i fremtiden.